Men der skal vi kigge på alle de nye Ninjago leaks, der er kommet i løbet af de sidste 2 uger, og der er kommet helt vildt mange. Og ja, I kan se, jeg kan ikke vise det i den her video, så det bliver egentlig bare min sigfig, især her på skærmen. Men jeg lægger ikke et link, og der kommer heller ikke til at være i thumbnailen nogen af tingene, vi ser i den her video. Og det er jo egentlig bare på grund af sikkerhed, fordi at jeg har set en masse fået copyright strike, og det har jeg ikke lige lyst til at få. Så lad os komme ind i det. Så det første, jeg tænker, vi skal tale om, det er de nye Dragonians. Og wow, de er Next Night lava krigere. Dem fra sæson 1. Det virker virkelig meget som dem. Altså, det er jo nærmest bare dem. Det er det. Og jeg har bare ikke meget at sige. Det er bare dem. Der er et nyt mold. De er vel rimelig fede. Så har vi Kai's Dragon Spinner. Og den er egentlig rimelig cool. Den minder meget om det der, Blade, et eller andet. Jeg kan virkelig ikke huske, hvad det hedder, men det minder rigtig, rigtig meget om det, hvis I ved, hvad det er. Det er rigtig ikonisk. Det-agtigt. Og så har vi den nye gimmick, Kai Miniskor. Den er egentlig også okay. Den nye maske, den er lidt mærkelig, men det kan vi tale om nu, hvor vi skal tale om den nye Cole Miniskor, som vi også har fået virkelig clear look af, og jeg kan faktisk virkelig godt lide det nye, men det minder bare rigtig, rigtig, rigtig meget om MechaPilot. Det minder virkelig meget om MechaPilot, og jeg tror, det kommer til at gøre det rigtig, rigtig meget med mange af de andre ninjaer. Jeg tror ikke, det gør det så meget med Cole i forhold til de andre ninjaer, men vi kan selvfølgelig ikke sige det, for vi har kun fået billeder af Cole, men så kan vi lige speedrun de næste. Lloyd Forestbreakeren. Jeg synes, den er rimelig fed, men jeg synes, der er ikke ret mange klodser med i den. Den lille gule drag, den er vel egentlig rimelig fed. Den ligner meget Baby Driver. Så har vi Storm Rider Mech. Den ligner rimelig meget et Monkey Kid set. Saints Combo Mech. Den virker meget som en forbedret version af Core Mech'en. Huha, det var hurtigt. Så har vi også, hvordan det nye artwork vil komme til at se ud. Og ja, det bliver den her Shatterspin Scribe, som jeg også har vist i en anden video. Og så de ansigter, der bliver, det er Zane og The Arc Dragon of Focus. Så der bliver ligesom den ene halvdel af, og den anden halvdel er Zane. Så har vi også The Arc Dragon of Focus sættet. Det ser også rimelig interessant ud, vil jeg sige. Det er meget anderledes, vil jeg sige. Jeg ved ikke helt, om jeg kan lide det. Jeg kan ikke så godt lide. Jeg kan bedre lide den, den skal kæmpe imod, som vil være The Thunder Tomb, Thunder Dragon, Thunder Storm Dragon. Ingen ved rigtig navnet for den. Men den ser vanvittig ud, og derfor har vi også nogle sindssyge miniskur selection med. Så den vil jeg i hvert fald vælge at købe, når den kommer ud. Så til sidst har vi 2 af de Forbidden Five, der er kommet billeder af. Som det første er Zark, han har en mærkelig hætte ting på, og så har han meget grønt design. Den er meget mystisk, og så har han alle mulige kæder, gyldne kæder på, med en lås i midten, og så sådan en grøn gi-dragt ting med noget lilla indenunder. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Så har vi Grix, tror jeg, det er, og hun, jeg går bare ud fra, det er en hund, har alt muligt, en sort dragt på med et rødt bælte, og så hun ligner egentlig bare sådan et insekt, virkelig, sådan et rødt insekt. Og på en måde synes jeg, det ser rimelig fedt ud, og så bruger hun så, jeg kan ikke helt se, om det er i sølv, eller det er i sort, men Crystallize Armor Piece'en. Jeg tror, det er i sort, hvilket egentlig kunne en mega fed farve at få. For at undgå, at den her video bliver for lang, og at jeg bruger alt det her, og lige for at udbrede alt content, så kommer der altså en part 2, og det her det er altså part 1. Så nu vil jeg runde videoen af ved at sige, husk at subscribe for at støtte den her kanal. Den her lille kanal til at gro til en stor kanal. Og hvis I vil se mere dansk Lego Ninjago content. Og måske også andre serier. I kan skrive noget i kommentaren, hvis I gerne vil have det. Tusind tak for den respons, I virkelig har givet på min sidste video. Med 56 visninger på 3 dage. Det er vanvittigt. Men tak. Vi ses i næste video. Nu smutter jeg til Legoland. Hej.